De danske biblioteker rummer tusindvis af CD'er, DVD'er, bøger, tidsskrifter, programmer og meget mere, som alle har mulighed for gratis at låne. Men det er ikke altid det er tilladt at tage kopier af det materiale, man låner på biblioteket. I den her video vil jeg vise dig, hvornår du må tage kopier af de ting, du låner på biblioteket, hvornår du ikke må, samt lidt om citater og ophavsrettens udløb. Har du lånt et digitalt medie? Det kunne være en CD, en DVD, et spil, et program, en e-bog eller lignende, må du ikke tage en kopi af dette. Heller ikke selvom der kun er tale om for eksempel et enkelt nummer på CD'en. Det er kun lovligt at tage kopier af digitale medier, hvis du selv ejer originalen, og når du låner en DVD, så ejer biblioteket stadig DVD'en. Hvis du tager en kopi af en CD, du ejer, er det yderligere kun tilladt at lade den bruge inden for husstanden. Det betyder, at du ikke må tage en kopi af en CD, du ejer, og give den til en ven. I forhold til musik har bibliotekerne en online-tjeneste på bipzoom.dk, hvor du helt lovligt kan låne mere end 10 millioner forskellige stykker musik, podcasts, lydbøger og meget mere. Bipzoom har altid den nyeste musik inden for alle genrer og et rigtig godt alternativ til at låne en fysisk CD. Reglerne er noget anderledes for bøger, end det er for digitale medier. Det er nemlig tilladt at tage en analog kopi af en bog. En analog kopi er en fysisk kopi på papir. Det betyder, at du gerne må låne en bog på biblioteket og med en kopimaskine kopiere enten et par sider eller hele bogen. Og den her kopi, den må du faktisk også gerne give til dine venner. Du må til gengæld ikke tage en bog og scanne den ind og derved lave en digital kopi. En digital kopi er en kopi, du har adgang til på din computer. Det er ikke lovligt at lave digitale kopier af noget lånt på biblioteket, og altså heller ikke af bøger. For citater gælder det, at du altid må citere en bog eller et andet værk, såfremt det er inden for god citatskik, og det er berettiget af formålet. Du må ikke tage et citat og få det til at se ud, som om forfatteren mener noget helt andet, men ellers må du frit citere. God citatskik medfører, at et citat både kan være på få linjer eller halve sider, men des længere citater, des mere skal der også til for at retfærdiggøre dem. Ophavsretten, den ret, der gør, at du ikke frit må tage kopier af alt på biblioteket, udløber 70 år efter kunstnerens død, og der har alle lov til at tage kopier. Derfor har alle måttet tage kopier af alt H.C. Andersen har lavet siden 1945, mens vi først frit må kopiere John Lennon i 2050.